samme, hvis jeg mangler god content. Jeg synes det er ærgerligt, at der ikke lige spawner til det strømstil heroppe. Hvad ser jeg sådan lidt lamme? Det er en lille lamme mere gang. Mener du det? Ja. Det var da ikke lidt, det havde været lidt uheldigt. Flot byggestil mere. Du kan ikke engang se byggestilen. Eller bygge på senere. Der skal nok være en bygge. Jeg forstår ikke, hvorfor de har fyldt den der, men den andre. Ja, den er de er fyldt, og så har vi den der, men alle andre der. Ja. Ja. Og så er de bare så kæmpe reservelærer derude i, på den anden side af håndvasken. Oppe bagved, mellem toilettet, der er der også bare sådan kæmpe poser, der var helt fyldt. Og det var sådan et, hvad sker der? Jeg skulle tro, at man fik en bedre service, når man betaler 200. Der kan du få en orange fri billet eller en tredjeplads i Liga. København Aarhus.